voksne, der tager det lidt tid sådan at få flyttet rundt på det, inden vi sådan havner et sted, hvor vi sådan selv kan finde ro i det og sige, jamen det er okay. For de helt unge hjerner, der er det lidt mere vanskeligt, fordi der fylder den der...